Der var engang en pige, som hed Gertrud, og hun var grim og havde en meget speciel stemme. På den samme skole, der gik der 4 piger, der blev kaldt skolens Spicy Chicks. De blev beundret af hele skolen. En dag ser Spicy Chicks, at Gertrud skriver sig på listen til skolens MGP. Og pigerne, de havde selv skrevet sig på listen, og syntes derfor slet ikke, der var nogen grund til, at Gertrud skulle stille op. Ej, prøv lige at se. Gertrud skriver sig på listen til MGP. Hvad? Det gør hun bare ikke. Grimme grise Gertrud skal fandme ikke skrive sig på listen. Den er så fabulous. For det første snakker hun som en myre, der har slugt en pose klistermærker. Du mener nålesande? Ja, så nåle. For det andet så er hun så grim, at det hele kunne være nok. Du mener det halve sande. Jeg glæder mig bare så meget til MGP. Altså, hvem fanden tror du er? Som om du er god nok til at være med i MGP. Du er grim og dum. Du er så grim og dum. Ja, hvem fanden tror du er? Ikke alle, der er lige så gode som os. Jeg vil fraråde dig at sætte dine ben på den scene, for ellers skal vi nok sørge for, at det ikke sker. Der går en uge, og Gertrud prøver at undgå de 4 piger, men hun støder hele tiden på dem, og hver gang får hun så ondt i sin mave, at hun har lyst til at skrige. De kalder hende både grimme navne og siger, hun er håbløs. Grise Gertrud, du er så grim og dum og klam. Du lugter. Ja, du lugter. Det gør ondt i min mave. Ha, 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 ha. Gertrud fortæller pigerne, at man altså godt kan være et godt menneske, det selvom man ikke ser så godt ud. Ja, som om udseendet betyder alt. Det er dagen derpå. Det er indre, der tæller. Det har min mor altid lært mig. Oh my god. Det er dagen derpå, og pigerne er klar til at stille op til MGP. Er I klar, piger? Er I klar, piger? Vi skal bare være så lækre i aften. Jeg er så nervøs. Men først er det Gertruds tur. Hun stiller sig op på scenen og tager en dyb indånding og begynder at synge. Oh my god, det lyder godt. Oh my god, jeg har en chance. So I'll go, but I know I'll think of you every step of the way. Piger. Ej, hvor er du bare god, altså. Har du ikke lyst til at være med i vores gruppe? Gertrud går ned ad scenen og hen til de 4 piger, som nu er klar til deres optræden. Hun smiler pænt til dem og siger held og lykke. Tag nu og kom med i vores gruppe, så bliver det hele bare meget bedre. Nej, jeg har ikke lyst til at være en del af jer piger. Hvorfor? Du er jo god nok alligevel. Du synger godt. For jeg vil ikke gå ned på jeres niveau. Oh my god. Jeg har ikke behov for at gå og kalde alle andre mennesker grimme, for at få det bedre selv. Jeg har det rigtig godt med mig selv, sådan som jeg er. Det er det indre, der tæller. Ja, som om du er grim. Så børn, det var det, der kan ske. Man skal ikke altid tænke på, hvordan man ser ud, men tænk på det, der virkelig tæller indeni. Her ser I et godt eksempel, som Gertrud lige viste. Så børn, husk, det er ikke altid det ydre, der tæller, men husk, at folk kan have en rigtig sød Og personlighed. det er rigtigt og en meget sand historie. Oh my god. Slut på et finale.